Drejer, i morgen venter endnu et stort opgør i Europa League, når vi møder Feyenoord på hjemmebane. Hvordan ser du frem til den kamp? Ser super meget frem til. Det bliver en fed oplevelse, og jeg håber på, at vi kan genskabe noget af den magi, der var sidst vi spillede europæisk hjemmebane mod Lazio. Men det bliver en fed kamp og tredje kamp i gruppen nu, så vi er halvvejs efter i morgen. Ja, du nævner selv den her Lazio-kamp, som jo egentlig gik meget godt. Hvordan kan vi tage tingene fra den kamp ind til kampen i morgen? Jo, men at vi kom ud med den tro på, at det vi gjorde mod Lazio, det var ikke bare en engangsforestilling, men at vi kan gøre det mod Feyenoord også. Så vi skal komme bullerne ud af, og det skal være fra start til slut, at vi skal have 90 gode minutter. Og i morgen der kan du også spille din kamp nummer 100 i Midtjylland-trøjen. Hvad tænker du egentlig om det? Jamen det har jeg ikke lige tænkt noget for at sige nu, men det er da stort at spille 100 kampe for en klub. Det er gået stærkt, men der har også været mange kampe, så det synes jeg der er en stor bedrift. Ja, kunne man skrive det meget bedre, hvis vi så ender med at tage et stort resultat med i morgen, at det ovenikøbet er i din kamp nummer 100 for klubben her? Nej, det synes jeg ikke. Det synes jeg, du rammer godt, at hvis vi kan skabe et godt resultat i min kamp nummer 100, det vil ikke være helt dumt.